sidste deltager i dag, Tara Fonnesbæk Juler, som vil synge 3 sange. Den første er Love Me Better af Oland, eller Øland. Den næste er Godnat Du af TV2. Og den tredje er Autumn Leaves. I will love you best when I forget, when
forsvinder. Nu godnat du. Så de vilde lyse strøm. Ja. Nu godnat du. Drøm i modløse søvn. Når det er allerværst og koldt og urimeligt træls, kunne jeg få med dig og dine forfrosne tanker. Og lige meget hvad du siger, du altid skal finde dig i, så vil jeg elske dig. Så nu sødt nu. Godnat. The falling leaves drift by my window. The falling leaves are red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold. Since you went away, my love's grown long, and soon I'll hear winter's song. But I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, since you went away, my love's grown long, and soon I'll hear winter's song. But I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, I miss you most of all, my darling. When autumn leaves
til Tara. Tak til alle vores deltagere. Nu er det jo sådan, at vi er en jury, som skal votere, som det hedder. Og når der så kommer hvid røg op herude, så har vi fundet ud af, hvem det er. Vi satser på, at vi kan klare det på et kvarter, selvom det er fantastisk svært at vælge imellem. Det kan I jo selv høre. Vi har jo ikke hørt andet end knalddygtige folk. Så det er selvfølgelig en udfordring for os, men vi vil gøre vores bedste. Vi kan blive siddende, vi kan strække benene. Vi skal nok sige til, når vi er her igen.